Ja, der vidste vi det godt. Ej, ja, vi kunne sagtens komme til at tale over os. Ja. Altså Tessa, jeg fik da lige arrangeret gaveønsket der, så ja. Okay. Så noget fik vi da ordnet, da vi så 14 dage siden. Uden at du kunne høre. Ikke Tessa? Den er da gået svær, hva'? Ja, den har været rigtig, rigtig svær. Vi har jo lige været ude og lave surprise på min veninde der. Og så siger Bettina, nej, jeg håber altså ikke, der er nogen, der laver sådan noget for mig. Ja, det kan jeg slet ikke finde ud af, sådan noget. Der havde jeg jo arrangeret det hele. Ej, hvor fedt. Der køber du ikke den lort der, vi skal have noget. Ja, du har kigget på alt muligt med den. Nej, overhovedet ikke. Nå, okay, ja. Nå, til at lave. Det er dejligt. Sådan en smoothies-maskine, Ja, det gør vi det. som ikke er utæt i bunden, ikke? Så nu må du godt købe bær igen. Ja, det er dejligt. Kan vi kigge lidt mere på dem? Er der nogen, der har nogle nøgler, eller har du et eller andet til jer? Så vi kan holde noget der. Ikke de fine negle. Altså, hvor hjemme er det? Bare hjemme? Ja, fordi den går ind og den der. Kan du noget, far?